Ja, det her er video nummer to, hvor vi gennemgår vidnesbyrd for menigheden. Og jeg byder velkommen. Jeg hedder Henning Petersen. Og ja, første video, der fortalte jeg lidt om de her mange bøger, min hjemmeside har, hvor vi kan læse om vidnesbyrdene. Det kommer vi tilbage til senere. Men jeg vil først lave et lille reklameindslag for Nogade Mission. Og det er stadigvæk Ellen White, det drejer sig om. Det er ikke hendes vidnesbyrd, men det er en missionsbog, som er lavet til kolportage, til udadvendt arbejde, nemlig bogen Kristi Lignelser eller Lys over hverdagen, som den også har heddet. Den har jeg genoversat, og den er så blevet lavet i små hæfter her, i fem forskellige hæfter med hver sin overskrift, og det her er den. Det første hæfte med de første seks kapitler, med alle såkapitlerne, når frø skal spire, er overskriften. Og det næste, det er om finde skatten, den skjulte skat. Det er de næste efterfølgende kapitler, og om der er stadig håb, og lidt om de 10 brudejomfruer, tjene Herren og være rede. Og så det sidste, og de sidste kapitler af bogen Kristi Lignelser eller Kristi Illustrative Lektier er om talenterne. Det er seks hæfter, jeg går ud på gaden med her i København på Strøget og tilbyder folk og siger, værsgo, fortæller det dem lidt om udsåning og frøspiger. Og så kan man hurtigt regne ud, at det er Jesu lære, at det drejer sig om, fordi Jesus underviste sådan, han ville gerne fortælle, hvordan vi skal lade hans liv, hans ord spire inde i os. Og så ganske kort, lad mig også lige nævne de her små foldere, fordi det her hæfter, det er jo til dybere refleksion, men de små foldere her er jo sådan til hurtig læsning. Oh. Kom til mig, det var jo en folder, der blev lanceret for en del år siden. Og så om sabbatsdagen, der er lavet over 32.000 af den, der er den mest udbredte folder. Og så lidt om helligdomstjenesten, Jesus renser synd. Det er Jesus, han gør her og nu for os her i himlen efter 1844 i den store forsoningsdag. Og så den sidste, og den er ikke særlig kendt og udbredt, det er om dødes tilstand. De døde ved ingenting, hvor der bliver gennemgået lidt om, at man i døden ikke mærker noget. Man har ingen bevidsthed. Og man ser frem til, at Jesus kommer i himlens skyer. Et lille reklameindslag for at gå ud, og du må gerne selv lave nogle foldere, eller få hjælp til at lave nogle foldere, hvis du selv vil gå ud og fortælle lidt om Jesus, om tre engles budskaber. Men nu til vidnesbyrdene for menigheden. Vidnesbyrdbindene, der blev gennemgået her ved den sidste video, blev de to første, et kapitel fra hver af de to første bind af den her bog her gennemgået. Og det er så vidnesbyrdene bind 3, vi er nået til nu. Og indtil videre, der tager vi så et kapitel i hver af de 9 bind. Og det er så bind 3, der bliver gennemgået lige nu, og et kapitel fra bind 4. Sådan som det står her på skærmen, enhed i menigheden. Et kapitel, du ud over min egen lille sparsomme gennemgang her, du selv må læse. Og det står kun her i vidnesbyrdene fulde version, og enkelte uddrag står også i vejledning for menigheden, hvis du hellere vil læse i den bog. I vidnesbyrd bind 3, der fortæller Ellen White om, hvordan at Guds sag den skrider frem over på vestkysten af USA i Kalifornien, derovre i det. De lidt varmere egne, hvordan at sjæle, de skal bringes til at kende sandheden.
Og så kommer man så lidt til udfordringen. Fordi menighederne er blevet etableret, de startede i deres vorden, og mennesker er jo forskellige. De har forskellige temperamenter og forskellige gemytter. Og det giver jo nogle udfordringer, det gør det jo også på arbejdspladserne. Men det her er jo et menighedsfællesskab. Det er Kristus, der er hovedet i menigheden. Det er ham, der er forstander i menigheden. Og hvordan kan mennesker med forskellige tænkemåder så passe sig ind under det hoved, som Kristus han er? Ellen White, hun skriver sådan her, at hun i sit sidste syn, der fik hun vist, at sandheden blev indført, og Guds sags fremrykkelse på Stillehavskysten, den blev vist. Jeg så et godt arbejde blive udført for mange i Californien, men der var mange, som bekendte sig til sandheden, som ikke var rede til at tage vare på Guds arbejde på det rette tidspunkt, eller handle, sådan som Guds forsyn viser det deres pligt at gøre. Hvis det var samstemmende, hvis det var forenede handlinger, kunne et stort arbejde blive udrettet, også i dette område af USA, mener hun. Fortæller lidt om, hvordan det er nødvendigt at sørge for at besvare Kristi bøn, som vi læser om i Johannes evangeliet, at vi skal være ét med faderen. Eller ligesom Kristus skulle være ét med faderen, skal vi også være ét med Kristus. Det vil fremme den nærværende sandhed, og den vil blive en betydningsfuld magt her på denne egen af USA. Hun fortæller lidt om, hvordan Guds folk det sover. Og der er behov for, at sagen, at der bliver fuldt op for Guds sag i den her tid. Man synes ikke, der er brug for at koncentrere sig om sine handlinger, sit arbejde og hvordan Satan han forsøger at sætte splid i Guds folks hjerter. Og han vil også, Satan prøver også at bringe splid ind i troen. Og så står der sådan her, hvordan det er godt med enighed og styrke, og hvordan at spliden det er svaghed. Det er vigtigt og nødvendigt, at alle kristne efterfølgere forstår Satans bedrag, og med enstemmig front imødekomme hans angreb og besejre ham. De behøver at gøre stadig anstrengelser for at stå sammen endog, også hvis det koster selv nogle ofre. Så det vil sige, at det godt kan koste et offer at kæmpe for Kristi sag og få den enhed, som menigheden har brug for, fordi menigheden skal være et lys for omverdenen. Guds folk er med forskellige temperamenter og naturer, og de er bragt sammen i menighedsfællesskabet. Når Guds sandhed modtages i hjertet, vil den gøre sit renselsesarbejde, ophøje og hellige livet og overvinde enhvers særlige anskuelser og fordomme. Alle bør arbejde på at komme nær til hinanden så tæt som muligt. Alle, som elsker Gud og holder hans bud i sandhed, vil have en indflydelse eller vil få en indflydelse på ikke troende.
og vil vinde sjæle til Kristus, hæve sig i glades sejrsange for den store, hvide trone. Selviskhed vil overvindes, og strømmen af kærlighed for Kristus vil vises i den byrde, de føler for de sjæles frelse, som Kristus døde for. Jamen det her, det er jo så nærværende tekst for den situation, for det liv, som vi lever i dag. Det er skrevet for 150 år siden, snart 200 år siden. Men nej, hvor det dog er genkendeligt tale, det her. Og det er jo Kristus, vi kæmper for, og det er ham, der er vores læremester. Det er ham, vi ser på, når vi laver vores menighedsarbejde. Så derfor har Ellen White fået lagt det her vidnesbyrd ind i sine råd til menighedens medlemmer, fordi menighederne skal fungere godt. De skal fungere, og de skal arbejde og være salt for verden. Så jeg håber, at du vil tage det her vidnesbyrd frem om enighed i menigheden. Det findes på min hjemmeside på ellenwhite.dk, det stod lige før. Og læse det, og det er på, på bind 3, side 434, og så 20 sider frem deromkring. Jamen, kapitlet er ret stort. Ja, det står heroppe, ftal.dk og ellenwhite.dk. Ja. Og vidnesbyrdet, det går helt til side 459, så det er en del sider. Og noget af det, det står i vejledning for menigheden. Der kan du også læse det. Men altså hele teksten læser du i sin oprindelige helhed her i vidnesbyrdene, bind 3. Også her, der trækker Ellen White illustrationen frem om Elins sønner, eller Elis sønner, som gjorde fremmed ild og ligesom gjorde sit eget og handlede i respektløshed. Og det er jo den respekt, som vi skylder over for Kristus, og det er jo også den respekt, vi skylder over for hinanden i et menighedsarbejde. Ellen White har jo fået syner om de her ting, har jo fået tilskyndelser af englen Gabriel om, hvordan menigheden skal handle, hvordan menigheden skal arbejde. Så derfor kan jeg endnu en gang appellere til at læse kapitlet Enhed i menigheden. Vær sammen, stå sammen og ikke vække splid. Videoen her omhandler to kapitler. Og det andet kapitel, det er fra bind 4, og det er Herrens fattige. Det er fra bind 4, side 508. Det er måske også et meget sådan praktisk orienteret kapitel om, hvordan Ellen White, som sidder i hovedkvarteret i Battle Creek, og hun får oplever, hvordan at menighederne ude i spredningen, ude i periferien, de sender menighedsmedlemmer ind til dem, til Battle Creek, som egentlig har lidt svært ved at forsørge sig selv, som ikke rigtig kan få et arbejde, som ikke kan få tjent nogle penge. Og så bliver de sendt ind til Battle Creek, fordi der er et sanatoriearbejde, der kan de få sygehjælp, og der kan de få ja, mange sådan ufaglærte job inden. Og så påpeger Ellen White, hvordan det egentlig er et problem for menighederne, at de dræner sig selv for de her mennesker, og at menighederne ude i provinsen ikke ligesom selv sørger for sine egne menighedsmedlemmer, selv sørger for, at de får et arbejde, hvor de kan forsørge sig.
Og hvordan man egentlig skal respektere de her mennesker meget mere end bare at pakke dem væk til hovedkvarteret i Bell Creek. Ellen White sidder jo selv i Bell Creek og fortæller om, hvordan at menigheden der kommer i problemer med de her mange mennesker, der kommer til, og der godt kan stå lidt forvirring og lidt overhobning. Og Ellen White har jo også i mange situationer talt imod, at man skal centrere sig, man skal blive ude i spredningen, man skal blive ude i periferien. Så Ellen White opfordrer til, at menighederne skal beholde sine medlemmer, selvom at de ikke lige kan forsørge sig selv. Og de skal selv hjælpe dem på fode på alle mulige måder, de kan gøre. Det er jo så blevet til senere hen i vidnesbyrdene, hvordan at der bliver oprettet sanatorier ude i provinsen også, og de kan også starte op der. Og hvordan menighederne så også klarer sig på den vej, men også kan få lov til at drive deres gode missionsarbejde med at drive de her sanatorier og af den vej forkynde tredje engels budskab, som alle mennesker dybest set har brug for at få. Det er jo det, der er adventsmenighedens formål. Det er at udbrede de tre engels budskaber. Sundhedsbudskabet, det er jo en hjælpende arm, som hjælper budskabet frem. Men det er jo at advare om verden. Altså sundhedsbudskabet er en facilitator, for at bruge et mere moderne udtryk. Men altså dybest set, så drejer det sig om at advare alle mennesker om den kommende dom. Jesus kommer snart. Han vil meget gerne have os alle sammen hjem til os. Det er jo bare ikke os alle sammen, der vil tage imod ham. Og så kommer advarslen så herom, at nu er Guds doms time kommet. Men lige et par slutord omkring det her med Herrens fattige, og hvordan at institutionerne i Bell Creek ikke skal overbelastes, og man skal selv ude i menighedernes, hun foreslår direkte, at menighederne skal lave en godgørenhedskasse, som kan hjælpe fattige menighedsmedlemmer sådan lidt på vej. Og så er det jo så tanken, at de skal kunne måske klare sig med et eller andet erhverv, få sig en uddannelse lokalt i området. Ja, det var det. Inden jeg slutter den her video af, så vil jeg gerne komme med nogle ord omkring det, som jeg nævnte før. Jeg ved ikke, om vi kan få det første billede frem igen. Ja, præcis. Jeg nævnte den her Facebook-gruppe her. Ellen White citater på skandinavisk. Hvis du er på Facebook, så gå ind på den gruppe og læs nogle af de højdepunkter, jeg støder ind i, når jeg oversætter. Jeg lægger det ud der, og jeg får også citater fra den engelske gruppe, der har det her formål, og for andre citater af trosøskende, som også mener, at Ellen White citater skal ind. Og jeg håber, det kan være til lidt inspiration med de små korte beskeder. Og så er det jo mit ønske, at du må gå ind på ellenwhite.dk og læse vidnesbyrdene, B1-9, og som du ser, så er det jo blevet printet her i flere kopier, og der har jeg jo også haft mulighed for at formidle hele vidnesbyrdene på tryk også. Endelig en stor tak til dem af jer, som sætter rettelser ind, og vi kan få rettet stavefejl, trykfejl, forståelsesfejl. Det er jo ikke kun de tekster, jeg har oversat. Det er jo lige så meget tekster, som Dansk Bogforlag har lavet, eller andre, der skal rettes til. Det her kvaliteter er jo lidt på tværs, og oversættelser er jo kun oversættelser.
men vi skal have teksterne så korrekte, som det overhovedet kan. Det er tanken, at vi fortsætter med at lave nogle flere videoer, for nogle flere kapitler frem. Med de her to videoer er der blevet præsenteret et kapitel fra både bind 1 og bind 2 og bind 3 og bind 4. Der er 9 bind i alt, og vi går tilbage til de forrige bind og finder flere interessante kapitler at gennemgå. Og jeg håber, at det her kan være en inspiration til, at du selv må læse nogle af kapitlerne, de kapitler, du finder interessante. Bring dem ud i din menighed, bring tankerne ud i din menighed, for det her er jo dybest set lavet som en menighedshåndbog, som menigheden skal handle ud fra og bruge det, fordi Ellen White har skrevet det til, som bogtitlen viser, at det skal være til anvendelse i menigheden. Så det håber jeg, du vil. Og jeg håber, vi snart ses igen. Tak fordi du så med.